Thomas, du er jo træner for det her U15-hold, der vandt guld i weekenden. Det var en 1-0 sejr over i Horsens, der sikrede guldet. Hvordan oplevede du den her kamp? Det var en lidt nervøs kamp, hvor Horsens stillede op med, at de lige nogen, der havde besluttet sig for at gøre det svært for os. Og en kamp, der var præget lidt af noget spænding og nervøsitet, og vi får ikke rigtig scoret på de store chancer, vi har i første halvleg, og så må vi hen og lave lidt om, og det bliver sådan lidt frem og tilbage, men hvor vi stadigvæk ikke helt får scoret på vores chancer, men det gjorde Victor Vestby så til sidst efter en standard, så det var godt nok. Hvordan er det så, når målet så kommer, og altså sejren den er i hus? Altså, jamen lige da vi scorede, der følte jeg ikke, at sejren var i hus. Der synes jeg, der havde vi nok med lige at få rokeret lidt rundt. Vi havde lavet lidt om på formationen, så det skulle vi lige have rokeret tilbage. Og ja, så det var egentlig det, de sidste 5 minutter gik med, og så få losset bolden væk. Hvordan har du sådan oplevet sæsonen generelt på det her U15-hold? Jamen det har været en spændende sæson med mange typer udfordringer, men også med mange gode oplevelser og succesoplevelser, hvor jeg synes, at drengene har som hold har de rykket sig rigtig fint, både på indstilling og spillestil, men samtidig også med nogle individualister, som har kunne gøre en forskel i kampene, og som har vist, at de lige har haft et niveau til at nogle gange til at afgøre kampene, og nogle gange til at gøre hinanden gode. Så det har det været. Der er masser af udfordringer, men i sidste ende med flest gode ting. Jeg kunne se her i gården, at der ligger sådan lidt konfetti rundt omkring. Hvordan fejrer man sådan et U15-mesterskab? Altså, det startede selvfølgelig ude på banen, men der var godt gang i omklædningsrummet inden ved drengene, der kunne få lov til at tosse lidt ud. Og ellers så havde vi jo også U17, hvor der også skulle fejre deres sølvmedalje, som jo også var en stærk præstation. Så der var en enkelt øl på vej hjem i bussen, og så var der lidt fest dernede for U15-17 og forældre og familie. Så det var en god aften. Nu er det jo så anden gang på 3 år, at det her, at vi bliver dansk mester med U15. Hvordan kan det være, at det går så godt lige på det alderstrin? Jamen jeg tror, altså nu kom jeg jo til for halvanden år siden, så der er nok nogen, der kan være lidt mere detaljeret omkring det, men det er jo noget omkring det arbejde, der foregår dernede. Ikke kun når de kommer herind til OB, men også ud i de her samarbejdsklubber. Altså, man får jo samlet en del af de dygtigste på Fyn, og det gør jo, at der er en masse kvalitetsspillere, som man skal udvikle på. Så jeg tror, der er god kvalitet, både det, der foregår nede i de yngre, på de yngre overgange, men også det, der foregår ude i de forskellige klubber. Hvordan er de her spillere på det her alderstrin sådan generelt at arbejde med, altså i forhold til altså de her lidt ældre spillere? Altså er det sværere at arbejde med spillere på det her alderstrin? Det er anderledes. Nu har jeg jo haft, der hvor jeg har størst erfaring, det er sådan set med U19, som jeg har haft i 9 år. Så det her, det er anderledes. Men det er jo en alder, hvor de rykker sig rigtig meget. Altså, det gør de, og det har de gjort i alle de andre klubber også, er jeg helt sikker på. Så de rykker sig rigtig meget, men det er jo også sådan en alder, hvor de skal begynde at finde lidt deres identitet. Der kommer, de fylder 18, eller fylder 5, mange af dem, hvor der begynder at komme noget kontrakt med ind i det og sådan nogle ting. Så der foregår mange ting i hovederne på de drenge her, i den aldersgruppe her. Men i forhold til at kunne flytte dem, så er det en rigtig god alder. Hvordan kommer dit U15-hold til at se ud i næste sæson? Altså er der nogen, som ikke er der længere, hvis de bliver ældre og den slags? Bliver det et meget nyt hold? Jamen, alle de U15-drenge, de rykker op og bliver U17, stort set. Og så kommer de her U14 op til U15, og det bliver formentlig en lidt større trup. Men jeg tænker, at niveauet nogenlunde det samme, vil jeg gætte på. Det er altid svært at sige, fordi de tager så store skridt, nogle af de spillere her. Så jeg tænker, at vores U14-hold har haft et fint sidste halvår her, så jeg tænker, at de fleste af de drenge skal nok være klar til at spille U15.
Nu kan det måske være lidt svært at spå om i så tidlig en alder, men er der nogen af de her spillere på det her U15-hold, som du ser kan komme til at gøre sig gældende på et altså en af de høje hylder i fremtiden? Ja, det er der. Det er der. Det er jeg sikker på, at der er en lille gruppe af spillere, der måske kan komme til det, og så må vi se, om det viser sig at være rigtigt om nogle år. Tak for det.